Hej, det er Nana her til at lave en guided meditation og afspændingsvideo til dig, der har brug for mere ro og velvære og lidt rensning af sindet og klarhed. Jeg er lidt andre omgivelser i dag end dem jeg plejer at være i, og det stormer og blæser udenfor, så jeg håber ikke at det støjer og kommer til at forstyrre, men vi må se. Der er ikke andet for. Så hvis du er frisk på en guided meditation og afspænding her, så kan du sætte dig eller lægge dig godt til rette. Og bare indtage den mest behageligste, afslappende stilling, som du overhovedet kan. Og ligesom synke ned i underlaget og bare lytte til musikken og lytte til min stemme. Så vil jeg guide dig ind i en visualiseringsrejse. Og når du er klar til det, så kan du prøve at lukke dine øjne. Tag nogle dybe vejrtrækninger. Og for hver vejrtrækning du trækker ind, så forestiller dig, at du slipper spændinger i udåndingen. Så du prøver alt hvad du kan at trække vejret dybt ind. Helt ned i det nederste af din mave, eller helt ned til tæerne faktisk. Og når du så puster ud, så slipper du bare alt hvad du kan. Alt hvad du kan, så du mærker en dybere afslapning i kroppen, hver gang du puster ud. Så du prøver at gøre det cirka 4 gange. Ja, kroppen ligger tungere ned i underlaget, og hælene er tunge ned i underlaget. Og mærk hvordan du kan forestille dig, at der vokser rødder ud fra dine fodsåler og ned i jorden, i jordens underlag. Helt den i jordens kerne faktisk. Og de her rødder, de har anker for enden. Så du bliver sådan godt grounded, jordfæstet i jorden, forbundet til jorden. Du bliver forbundet til naturen, til jordens kerne, hvor du kan forestille dig, at du suger vitaminer op fra jordens kerne igennem de her rødder. Suger du det hele op som et tørstigt træ. Det er ny vitamin og vitalitet indskud, der fylder dig op med det dejligste nye energi.
Bliv ved at forestille dig, at du suger op igennem for fødderne. Når den her strøm af vitaminer og fornyet vitalitet spreder sig i hele din krop, op gennem fødderne og hele vejen op i kroppen, ud gennem armene og hele vejen op til toppen af dit hoved, så hele kroppen er fyldt op. Du kan forestille dig ligesom sådan en hvid væske eller masse, der fylder dig op, som er kroppens eller jordens vitaminer. Jordens reneste vitalitet og vitaminboost. Oppe på toppen af dit hoved er der en stor sol, og den har en diamant inde i sig, som er meget strålende. Og den her sol, den har nogle meget lyse, glimtende stråler, der stråler ned i din krop og fylder dig op med lys, og ligesom den reneste fornemmelse af ny vitalitet og energi, som hele kroppen fyldes op med lys, helt ind i dine celler, helt ind i DNA'et. Hvis du forestiller dig, at alle dine celler i hele kroppen lyser op, med den her kraftige sol, der har de mest stærke stråler, der bare går hele vejen ned igennem din krop og fylder dig op. Helt ned til tæerne, helt ud fingerspidserne, ud i hvert et hårstrå, ud i hver en hudcelle, der lyser det. Så forestiller dig, at din hud er glintende. Den glimter som diamanter. Det er din nye energi og vitalitet, der stråler, som du er blevet fyldt op med nu. Som renser din krop og dit sind og lader dig
bare slippe. Og bare være i en ny, glædelig og opløftet stemning. Samtidig med at du er jordforbundet, har jordforbindelse og ro indeni på den mest smukke og opfyldte måde. Mærker du bare, at hele din krop er også ligesom en stor sol, der skinner til omverdenen og fylder dig op med alt, hvad du skal bruge af lys med livsglæde. I hvert fald som en ny energi. Som en tilstand indeni. Med lys og dejlig velvære. Prøv at tage nogle dybe vejrtrækninger en gang til. Langt ned i maven. Og bare forestil dig, at når du trækker vejret ind, du giver slip, at du bare bliver fyldt op med endnu mere afslapning og velvære. Som om at du bliver omfavnet. Det er ligesom i sådan en kærlig fornemmelse. Alt er okay. Også trods mange udfordringer. Så er det hvad det er. Bare forestil dig den her sol, der bliver ved med at skinne ned i din krop. Den holder dig i det her smukke sollys med diamantstråler i. Som fortsat lyser hele din krop op. Helt ind i dine celler. Helt ind i dit DNA. Helt ind i alle celler af din krop. Hvert et hårstrå. Hver en hudcelle. Alle celler lyser op nu. Din krop lyser op. Så forestiller dig en lethed. En følelse af lethed i kroppen.
at være i en tilstand, hvor du er i lethed og i lys. Og bare er, uden at skulle tænke over noget. Bare slippe alle tanker. Du forestiller dig, at lyset her er diamant. Lyset er som et rengøringsmiddel, der renser alt inden i dig. Alt det, der ikke skal være sig bekymringer og tunge følelser. Det er bare ligesom føles til at lette det hele lidt i den her stund. Bare lette og bare være. Og lytte til musikken. Og være i tilstanden af at blive lyst op i alle celler. Og modtage kærlighed igennem lyset. Og lethed og ny fornøjet energi. Og vitaminer, vitalitet og klarhed. En fornemmelse af klarhed. Du kan forestille dig, at du går en tur ud på en mark, hvor der er nogle høje siv og strå, og solen den skinner højt på himlen, meget kraftigt, og du ligesom bare går der badet i sollys og føler dig helt fri. Fri fra alt. Og du bare nyder den her smukke mark. Nyder at kunne mærke stråene mellem dine fingre. Ligesom sådan en kornmark måske. Mærke disse strå. Se solen for dig. Og den blå himmel. Og mærke sådan en let brise. Der så mærk den i ansigtet på kinderne. Sådan helt let og blidt. Mens du bare ligesom går rundt der. Spreder armene ud. Mærker på stråene. Og er helt afslappet. Bare går du en tur og sanser naturen. Hvor smukt den er. Hvor smukt og livet kan være. Bare nyd at være et det sted lige nu og her. Når du kan forestille dig, at du ligger dernede i det her kornmark,
tiden. Og bare kigger op i solen, tykker lidt på et hårstrå, eller sådan et kornstrå, og bare slapper af. Sådan fuldstændig bare lad livet bare suge og nyde livet. Suge den her friske, forsigtige sommerbrise og solen, der skinner ned og varmer din krop. Den blå himmel, og bare er lige nu og lige her. Og nyder livet. Der er ikke noget at bekymre sig om. Alt er slukket lige i det her nu. Bare at kunne være i ren afslapning og ren nydelse. Det er et sted, du kan prøve at vende tilbage til, når du har brug for at slippe for mange tanker, eller bare komme ind i en tilstand af afslapning og velvære. Kan du prøve at visualisere de her billeder for dig, og se om du kan finde tilbage i den tilstand, når som helst du har brug for det. Og ellers så kan du altid se denne her video igen. Du kan nu vælge enten at blive liggende og slappe af i den tilstand du er i, eller vende tilbage til rummet du befinder dig i. Men det er godt at prøve bare at bevare lidt den her afslappende tilstand. Jeg håber, at den her lille øvelse, meditation, kunne skabe noget velvære i dig. Jeg håber, at den kunne gøre en forskel. Jeg vil sige tak for nu, og alt godt til dig.